Hey, hvem er det, der spiller? Det er Magtens Korridor. Kender du dem? Jeg har hørt om dem. Det er fed musik. Skal vi gå ud og høre? Det var da godt. Så kom. Kulturforeningen Himmerland spiller musik hver søndag, hele sommeren igennem. Der kommer rigtig mange forskellige mennesker, herre fra Danmark, og de hippe og de unge, de gamle, de smukke, de skæve, de fulde. Vi har et program, der spiller rigtig bredt, fra de store navne til lidt undergrund, til up and coming, til gamle klassikere. Jeg vil gerne have lov at præsentere Kulturforeningen Himmerland, som er et sted, hvor vi er sådan cirka 35 mennesker, der arbejder. Ikke til daglig, men i alt. Det gør vi ved at køre en bar og et køkken med fantastiske muligheder for at drikke sig godt, stangen stift og for en billig penge samtidig faktisk. Nu er vi jo så veletableret på musikfronten efterhånden, så vi kører en masse store navne. Og det koster selvfølgelig penge. Og det er det, vores overskud går til i baren og i køkkenet. Man kommer her hver søndag, det er stadigvæk gratis, selvom vi har rigtig mange dyre bands på. Og selvom at ølpriserne ikke stiger om søndagen, som vi gør mange andre steder. Wow, godt band. Vi har haft mange gode band her på Nemo. Jeg kan for eksempel huske Turbo Weekend. Det er lige noget for os unge. Ja, men så var det også Outlandish. Fed koncert. Og så kan jeg også huske Susie og Leo. Det var grineren. De var kanon gode. Det har simpelthen været så mange gode bånd, så jeg kan ikke huske alle de navne. Nå ja, det var også Car Park North. Jeg kunne blive ved og ved og ved og ved.